Nu vil jeg finde kollegers kalender og se deres aftaler. Jeg klikker derfor på loop-ikonet for at få søgefeltet frem. Jeg vil se Claes' kalender. Kalenderen arbejder for mig og får Claes' kalenderprikker frem med den grønne farve, min egen i den blå farve. Jeg vil samtidig gerne se Randis kalender, som kalenderen finder frem i den lyse og bladgrønne farve. Jeg kan fjerne Claes' kalender og Randis kalender igen ved bare at tappe på dem på skærmen, så er de fjernet fra min egen kalender. Jeg kan helt fjerne dem helt ved at trykke på krydset ude for deres navn nede til venstre, hvor de fremgår. Og så er det kun min egen kalender, der er tilbage, markeret med blåt. Nu vil jeg så se, om min kollega er ledig, når jeg opretter en ny fælles begivenhed. I det her udvalgsmøde, placeret på Flæsketorvet, lokal 301. Og jeg prøver først at tjekke, om der er mulighed for at holde mødet fredag den 29. januar 12:45. Jeg vil gerne have mødet til at starte og vare i 2 timer. Klikker på flere oplysninger, så jeg kan tilføje nogle deltagere til mødet, som jeg vil invitere, og først og fremmest finde ud af, om de er ledige på det pågældende tidspunkt og dato. Jeg skriver deres navne eller bare forbogstaver og ser, hvad der kommer op fra adressekartoteket. Hvis der er flere lærere, som i tilfælde her med Pernille, så vil flere dukke op, og jeg kan så vælge den pågældende korrekte. Jeg kan nu klikke på ikonet til højre for brevsymbolet øverst i den blå linje for at søge på de pågældendes kalendere, for at se om vi alle kan på dette tidspunkt. Ude til venstre der viser det sig nu, at Randi er optaget på det pågældende tidspunkt, vi andre er ledige, så jeg må vælge en ny dato for at prøve at se, om det kunne være passende. Og jeg prøver torsdag den 4. samme tid, og nu kan jeg se, at alle er ledige, og jeg klikker derfor på fluebensikonet op i en blå linje. Og så skifter straks her til dette symbol, hvor jeg kan vælge brevsymbolet for at sende invitationen ud til de mødedeltagere, jeg har valgt. Nu vil jeg så vise, hvordan man kan dele sin kalender. Jeg trykker på kalender og holder fingeren nede, så kan komme det her mulighed for at dele med andre op, hvor jeg i det her tilfælde vil prøve at dele min kalender med Anders Goldsmith. Man kan vælge, hvilke oplysninger man vil være tilgængelig i denne deling, om det er kun sådan, så han kan se, hvilket jeg vælger i det her tilfælde. Vi kan dele kalender, vi kan også vælge tilladelser. Nu kan jeg se de kolleger, jeg har valgt at dele min kalender med, se hvilke tilladelser jeg har givet i det her tilfælde. Tilgængelighed for alle 4, hvis jeg vil have alle oplysninger, hvor jeg også vil kunne se, hvad der jeg har skrevet præcis i min kalender, så kan jeg give det som i tilfælde her med Dennis. Og til sidst så kan jeg også ved at holde fingeren nede på det blå kalenderfelt venstre, vælge udseende, altså farve kan jeg vælge for min egen kalender her.